Michael V. Knudsen, hvad betyder den her pokalsejr for Bjerringbro-Silkeborg? Ej, den er ekstremt vigtig. Vi vil selvfølgelig gerne vise os frem i alle turneringer. Danmarks turnering, pokalturneringen, Europacuppen. Det var første skridt i dag i pokalturneringen. Nu er vi i kvartfinalen og utroligt tæt på det store mål, selvfølgelig om at komme i Final Four. Det er for klubben, for spillerne, for fans, for os alle en kæmpe event, som vi meget gerne vil deltage i hver eneste gang. Og nu er vi kommet et skridt nærmere. Og nu har du selv været der som spiller. Hvad er det fede ved at være med i Final Four? Det er jo en weekend, hvor alt står på spil, hvor vi spiller om den her medalje, som vi endnu ikke har fået til klubben, som vi rigtig gerne vil have fat i. Man kan sige, eventen, at vi bliver samlet hele klubben ude i Herning i boksen, at man har noget og virkelig skal komme med på dagen, og man skal yde sit allerbedste. Du ved, det er knald eller fald, det er vind eller forsvind. Det er noget som sportsmand, som noget af det allerstørste. Og hvis vi drømmer stort, hvad skal der så til, for at vi går hen og vinder Final Four? Altså, først og fremmest skal vi selvfølgelig nå dertil. Nu kommer der en lodtrækning om kort tid, hvor vi er spændt på at se, om vi forhåbentlig kan få en hjemmebane. Der er rigtig mange gode hold tilbage i pokalturneringen, så måske en lille smule held, der kunne være rigtig fedt i første omgang. Og derfra så kigger vi selvfølgelig på, om vi ikke kan komme til skridt videre. Tak. Yes.